Jeg vil gerne bevise overfladearealet ved omdrejning om y-aksen. Det første jeg gør, det er, at jeg tegner min funktion f, som jeg så drejer 360 grader om y-aksen. Og så har jeg så mine to grænser a og b her. Og det areal, jeg så gerne vil finde, det er alt det, der ligger her. Og det jeg så kan gøre, det er, at jeg kan dele den op i en masse små keglestubbe. Og hvis jeg lige prøver at tegne den lidt større her, den her keglestubbe, så får jeg, at jeg har den her side, som jeg kalder LK, og så har jeg en radius, midradius, sådan her til. Arealet for en keglestubbe, det finder man ved at sige 2 pi gange midradius gange den her side LK. Og midradius i det her tilfælde, det er så, eller i alle tilfælde, den store radius plus den lille radius delt med 2. Og den store radius, den har vi så herude, den kan vi kalde, xi plus delta x, og den lille radius her kan vi kalde xi, og så kan vi kalde det stykke, der ligger imellem, delta x, og så kan vi så tage midradiusen og kalde x0. Altså er midradiusen i vores tilfælde x0. Og det jeg så gerne vil finde, det er længden af den side her, LK. Og til det så tegner jeg lige et nyt koordinatsystem. Og jeg har min funktion her. Og så har jeg så LK siden på keglestubben her. Og så for at finde længden, så starter jeg med at tegne en retvinklet trekant. Hvor jeg så har det stykke her, delta x, og det stykke her, delta y. Og så kan jeg jo ved hjælp af Pythagoras sætning konkludere, at længden af LK må være lige med kvadratroden af delta x i anden plus delta y i anden. Og det her udtryk her, det vil jeg så omskrive hermed til, at længden af LK er lige med kvadratroden af delta x i anden gange kvadratroden af 1 plus delta y i anden over delta x i anden. Så at hvis jeg ganger det her ind på her, så får jeg det her op. Og det kan jeg så lige gøre lidt pænere ved at sige, at kvadratroden og i anden, det går ud med hinanden. Så jeg får delta x gange kvadratroden af 1 plus, og så kan jeg sætte det her ind i den her parentes, så delta y over delta x i anden. Og det jeg så gør, det er, at jeg finder grænseværdien for udtrykket for LK for delta x gående mod 0. Og så ser jeg så, at delta x, når det går mod 0, vil blive næsten 0, så derfor kan jeg se bort fra det. Og så får jeg så kvadratroden af 1 plus, og siden delta y over delta x er differentialkvotienten, så kan jeg, når delta x går mod 0, skrive noget til differentialkvotienten f mærke af x0. Og så er den jamen. Altså har jeg fundet et udtryk for LK her. Så for at finde arealet af keglestubben, får jeg så, at jeg har 2 pi gange midradius x0 gange længden af LK, som er kvadratroden af 1 plus f mærke af x0 i anden. Og så for at finde arealet af hele fladen, som er det jeg gerne vil, så tager jeg så og finder alle de små keglestubbe, der ligger ved grænsen af a til b, og det gør jeg så ved at tage det bestemte integral fra a til b af udtrykket heroppe, 2 pi gange x0 gange
gange kvadratroden af 1 plus f mærke af x0 i anden dx. Og så siden at x0 det kan være et hvilket som helst punkt, så kan jeg konkludere, at det dermed gælder for alle punkter. Og så har vi altså, at a er lige med, sætter vi konstanten uden for integraltegn. 2 pi gange bestemt integral fra a til b af x gange kvadratroden af 1 plus f mærke af x i anden dx. Som altså er det, jeg vil vise.